Christoffersen. Jeg hedder Carl Christoffersen, og det her det er min arbejdsplads Tivoli Friheden i Aarhus. Jeg er områdeleder herude, men i dag der skal jeg være jeres lokale guide. Noget af det fedeste ved Tivoli Friheden, det er altså blomsterfestival, som vi har her i sommerhalvåret. Og det er, jeg vil sige, at vi fylder parken med blomster, installationer og dekorationer, som gør parken frodig og flot. Her kan man altså blandt andet komme ud og binde en blomsterkrans, som jeg synes er rigtig sjovt. Eller så kan man opleve vores events eller vores foredrag med nogen, der har rigtig godt forstand på det med blomster. En af mine helt klare favoritter herude i Tivoli Friheden, det er altså Fed Fredag, som vi igen holder i år. Jeg elsker personligt at komme her med mine venner og drikke en kold fadøl og bare skråle med på det fede musik, som vi har herude. Det var min lille personlige guide her til Tivoli Friheden i Aarhus. Og jeg håber, I ligesom mig vil komme ud og opleve suset til Fed Fredag eller alle de smukke blomster til Blomsterfestivalen. Jeg håber, vi ses herude.